Mit navn er Henrik Elert, og jeg er formand for Childcare Danmark, og har i den forbindelse startet 2 genbrugsbutikker, hvor den ene ligger på Jagtvej, og den anden ligger her i Bramstræde 7, hvor vi er nu. Vi startede for omkring 3 uger siden, og har egentlig været ganske godt besøgt. Vi har det, som vi kalder første klasses second hand. Vi har vintage tøj, vi har alt muligt til fest, til farver, men vi har også til daglig pæn brug, kan man sige. Så vi vil gerne opgradere folk. Det gode ved butikkerne er, at vi tager ikke imod tøj fra Danmark. Der er masser af andre genbrugsbutikker, der tager sig af det. Men vi importerer tøj fra henholdsvis Holland og USA, for at sikre, at ikke du kommer til at gå i noget, som din nabo har gået i, eller som var på mode sidste år. Og det er der rigtig, rigtig god gevinst på. Så her i Helsingør er vi blevet rigtig godt modtaget, og glæder os bare til tiden fremover. Jamen, vi har i dagtimerne åbent fra mandag eller fra tirsdag til fredag fra kl. 11 til kl. 16.30 og om lørdagen fra kl. 10 til kl. 14. Grunden til den korte åbningstid, det er, at vi ikke har personale. Det er frivillig arbejdskraft. Vi skal sammen hjem og tjene penge til vores daglige liv bagefter eller før. Men på sigt så håber vi der på, når der er bæredygtigt personale, at vi kan holde åben i noget, der ligner en almindelig åbningstid. Ude på vores dør, der er der et skilt, hvor der står, at give en hånd til Afrika, og ikke bare penge. Så hvis du er ung og frisk og har initiativ og har lyst til at være med til at hjælpe andre, men ikke nødvendigvis bare vil betale dig fra det, jamen så kan du komme herned, og så kan du være med i det her team af glade, friske mennesker, som hjælper i Afrika.